Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands bland selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Emil Frederiksen, mand, der kommer Vejle ind til Sydbank Park og møder os. Hvad tænker du omkring den kamp? Spændende kamp. Tænker, at det bliver en rigtig, rigtig fin kamp. Vi havde det selvfølgelig lidt svært i perioder i Silkeborg, men jeg tænker, at det bliver en helt anderledes kamp på mandag mod Vejle, så det bliver spændende. Vi mødte Vejle 4 gange sidste sæson. Vi vandt over dem, og vi tabte også nogle gange til dem. Hvad er det for et hold, vi skal ind og møde? Selvfølgelig anderledes hold, nu når de har fået nye træner og nogle nye spillere, og sådan noget, men tænker, at det er det samme, og vi ved godt nogenlunde, hvad de kommer med. Det er et rigtig, rigtig fint hold, Vejle, så dem skal vi have klart respekt for inden mandag. Du havde hele 6 afslutninger i kampen mod Silkeborg. Du vækker til at være meget involveret her også i opstarten. Hvad tænker du egentlig omkring den nye spillestil, og hvordan den passer til dig? Ja, i Silkeborg passede det mig fint, når jeg havde 6 afslutninger, men generelt synes jeg også, det passer mig fint. Jeg synes, det er en fin spillestil, vi har fået op at køre, og jeg tænker, at det bliver bedre og bedre for hver kamp, der går, og hver træning, vi har. Så jeg tænker, vi udvikler os spillemæssigt og også individuelt, og ikke kun mig selv. Og du fik scoret i slutningen af sidste sæson, og der hænger også et kæmpe banner af dig lige bag ved os, der kan minde dig om, at du har scoret mål. Hvad tror du, den er der på mandag? Ja, det håber jeg, den er. Jeg vil gøre alt, hvad jeg kan. Der skal arbejdes på mine afslutninger nu her, fordi jeg vil selvfølgelig gerne noget mere på måltavlen, end jeg var sidste sæson. Så det er klart et af de punkter, jeg skal forbedre mig på, så det er klart noget, jeg arbejder meget på. Hvis der er nogen, der går og overvejer, om de skal komme ind på Sydbank Park på mandag, der er stadig billetter at købe. Hvad har du så at sige til dem? At de ikke skal tøve et sekund. De skal komme ind og se os med ny spillestil og ny træner og første hjemmebanekamp. Vi har noget, vi gerne vil bevise over for fansene og det ene og det andet, så jeg synes klart, at folk skal dukke op. Jeg tror, det bliver et spændende kamp.